Man kan også se, at hun har det med at få lidt for lange tøjler, men det er nok også, fordi han hænger i hende. Så får hun puttet hænderne heroppe, og så bliver det lidt svært lige pludselig. Ikke? Ja. Ja, det er nok bedre, at hun har lidt kortere tøjler. Så jeg har hænderne lidt fremme, men det er jo bare sådan en vane, man har. Og det er måske så det dommeren mener. Ja, det er det nok. Fordi så tager hun jo dem op en gang med dem, ikke? Jo. Og der skal vi se Sara Flemmøller og Gilsøs Oppersen. Jeg skal huske at tjekke det der op med sporene, om hun, hvis hun måtte ride med lidt længere spor, hun bare havde på, kun når hun red stævnet. Ja. For det er lidt mere, om han gider gå frem eller ej. Men er der ikke blevet lavet nye regler om det? Eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Hun er da ikke i gang med. Det ligner bare programrydning. Det er irriterende, at vi er så langsomme. Ja. Skridt bare ind, til der bliver fløjtet. Sådan det.